Hej og velkommen til anden episode af mit nye tv-program Herbal Kitchen. I dag har jeg en anden tapas, som vi fortsætter lidt på temaet fra sidste gang. Og den her gang der har jeg en kartoffel lige her. en kartoffel og en ketchup og en imitationskrabbe. Og i denne gang der er det så en orange-tonet cannabis indica vi har. Og nu vil jeg så smage på det, som jeg jo altid gør i mit tv-program. Det kommer her. Meget skøn smag. Smager meget kartoflen, den sødlige sovs. Det er en af de bedre cannabisretter og tapas, og faktisk cannabis i det hele taget, jeg har smagt på. Super skøn aroma, duft, følelse, fornemmelse. Og det er jo det, du leder efter, når du spiser og bruger cannabis i din madlavning. Og så er der ikke så meget andet for at sige, end vi ses næste gang i Herbal Kitchen. Ja, bare...